Jeg har været i Bogstøtten i 4 år, og er blevet færdig med min bachelor, mens jeg har gået her. Jeg har en bachelor i informationsstudier. Jeg har brugt stedet både som et studiefællesskab. Jeg kom lidt bagud på mit studie. Jeg følte også, at de andre på studiet var sådan meget yngre end mig, og fællesskabet på KU var meget sådan druk. Altså fredagsbarne i hvert fald. Det var sådan meget fest. Så har jeg brugt det som, jeg har brugt det til at adskille fritid og studietid. Jeg tænker, det der giver en lyst til at komme på Bogstøtten, udover at man rent faktisk har et fysisk sted, som man kan læse, så er det jo ikke bare en læsesal. Der er mennesker, man ser hver dag, som man glæder sig til at se. Man får skabt venskaber. For mig særligt det, at vi spiser frokost sammen, holder pauser sammen, og både kan dele, når vi har en god og en dårlig dag. Det er noget af det, der giver mig lyst til at stå op om morgenen og tage herhen. Fordi en god næsten sidegevinst ved det er jo faktisk, at jeg så får læst markant mere end derhjemme. Men jeg tror faktisk nogle gange, det som bliver det fedeste ved at komme her, det er faktisk det fællesskab, man indgår i. Altså på de dårlige dage især, der er der rigtig meget, hvor jeg ikke har brug for sådan problemløsningshjælp. Jeg har ikke brug for terapi. Jeg har brug for et sted, hvor at jeg egentlig bare har lov til at have en dårlig dag. Og det er bedre, at jeg har den her, end at jeg har den derhjemme. En af de måder, som jeg tror har betydet mest for mig i forhold til min vejleder, det er det at blive tjekket ind med, hvis jeg pludselig ikke dukker op i en uge. Det er simpelthen lige at kunne få en sms og sige, hey, er du okay? Du har ikke været her i en uge. Men også at kunne få et pitstop, hvor jeg lige kan få lov til at se mit studie lidt i retrospektivet og sige, hvor langt er jeg egentlig, hvad mangler jeg egentlig, og få et generelt overblik over, hvad der skal ske. Det er ret svært derhjemme at sidde med en computer og skulle studere og ikke kunne koncentrere sig om det. Der er for mange faner åbne på computeren. Både en fan med det, jeg skal læse, og en fan med Facebook og YouTube og alt muligt. Vi bruger også en metode, der hedder Pomodoro, som jeg også synes er en kæmpe god igangsættelse, fordi man ligesom arbejder i 25 minutter og holder pause i 5 minutter. Så der får man den aktive igangsættelse, men man får også en hjælp til faktisk at huske at holde pauser. Altså studiefællesskabet er jo lidt anderledes end på KU. Vi læser forskellige uddannelser. Jeg oplever ikke, det betyder så meget, at vi læser noget forskelligt. Der er altid noget at snakke om, altså fordi den, skriveprocessen er egentlig den samme, uanset hvad man læser. Jeg havde en oplevelse for ikke særlig lang tid siden, hvor vi ender i en sådan total højakademisk snak, faktisk inde i pauserummet, som var virkelig fed, og hvor jeg sad med en følelse af, jeg kan faktisk noget, og jeg kan noget i samspil med de her mennesker. Og den type oplevelser, dem er jeg bare virkelig glad for at kunne få her. Men det er et fællesskab, hvor man kommer ikke for at blive behandlet for psykiske problemer. Der er ikke noget sådan terapeutisk i det. Men det er ligesom et fællesskab, som er ret rummeligt. Man behøver ikke at skjule, hvordan man har det. Der er heller ikke sådan, at man skal dele i hvert fald nogle udfordringer, man har. Men man behøver i hvert fald ikke at forklare eller forsvare sig, hvorfor man er dumpet sine eksamener, eller hvorfor man ikke har et arbejde ved siden af, eller man lige skulle til psykiater på onsdag, eller sådan. Det er ret rummeligt. Men også det, at jeg ser, at de lykkes. Fordi vi ser også hinanden lykkes. Vi ser hinanden bestå eksamener. Og også se, at man kan godt lykkes, uden at være den der typiske uden at være det typiske billede på en studerende, som man måske forestiller sig. Altså jeg vil i hvert fald sige, hvis man har det sådan, som jeg havde det før, at jeg startede Bogstøtten og har den her skepsis over for at komme et sted, hvor folk er psykisk sårbare og tænker, er jeg nu syg nok, eller så vil jeg bare sige, kom, altså, og prøv det af i hvert fald, fordi der er masser helt normale, intelligente unge, som går på universitetet og har psykiske, usynlige udfordringer. Og det kan være et kæmpe stort spring at skulle komme her. Og det er okay, at det er svært, og vi har alle sammen været der.
Og jeg tror, det at kunne få et studiemiljø uden for studiet, er noget af det vigtigste, man kan gøre for ligesom at holde sig studieaktiv.